Vi vender nu tilbage til vores kort. Og det opgaven så nu er, det er at vælge områder inden for bufferen, hvor vi kan placere de her vindmøller. Og kriteriet er, at der må ikke være bebyggelse, der må ikke være fredninger af nogen art. Så det skal vi have udvalgt. Selvom vi ikke har vist bygningerne her, selvom vi ikke har vist no-go-området, selvom vi ikke har vist motorvejen eller bufferen, så har den dem stadigvæk oppe i hukommelsen, så derfor så kan den sagtens tage højde for det, når vi bruger den her select-værktøj her. Og vi bruger en, der hedder select by location, og det vi siger er, vi kan tage den her op fra ned og sige, hvordan vil vi vælge. Vi vil vælge fra en feature. Og den feature, det skal være vores buffer. Det er forkert. Det er dem, vi gerne vil vælge i. Og det er områder, no-go-områder, og det er bygninger. Og den vi gerne vil bruge til at vælge, det er vores buffer. Og vi vælger en af de her spatial selection methods. Det er, altså vil vi gerne have, at de her, hvis vi har en bygning, der ligger på kanten af den her buffer her, skal den så tages med, eller skal den ikke tages med? Altså pointen er jo, at vi skal, hvis den er inden for bufferzonen her, så kan det område ikke bruges. Så nu vil vi gerne vælge de ting ud, der ligger i bufferen. Det vil sige de områder, hvor vi ikke må placere noget. Vi kan se, hvad det her det giver. Nu vælger den en masse ting. Og de her ting kan vi ikke se, fordi at, vi har ikke sat vores... vi har ikke vist dem i kortet. Så nu har vi en masse ting. Det vil så sige, vi har no-go-områder, og vi har bygninger inde i bufferen. Dem har vi nu valgt. Så i de her områder, der er markeret her, der kan vi ikke lægge møller. Det er korrekt. Så nu på en eller anden måde, så skal vi nu have lagt det her ned i et lag, så vi kan vise det sammen med bufferen, eller lægge det oven på bufferen. Der er mange måder at gøre det her på. Vi kan enten klippe det her, alle de her områder her, dem kan vi klippe væk, eller vi kan på anden måde tage det væk fra bufferen, eller vi kan... Der er mange måder at gøre det på. En måde at gøre det på, det kan være, at vi eksporterer det her data her fra no-go-områderne. Det vil sige alle de features, alle de områder, som er valgte, ud fra det vi har valgt. Dem kan vi lægge herind. Så er det kun de områder inden for bufferen, hvor der ikke må være vindmøller, som er i det her lag her. Vi kan kalde det no-go buffer. Det skal være en shapefile. Vi gemmer den. Så eksporterer den i alle filerne og lægger den her op øverst som et særskilt tema.
og så det samme gør vi for bygningerne. Igen selected feature, det er lige de features, der er valgt. Vi vil igen have den ind i den her mappe her. Vi kalder den byg buffer, og det er en shapefil. Vi kan eksportere dem. Og vi vil gerne have vist. Så nu har vi bygninger inde i bufferzonen og no-go-områder inde i bufferzonen. Så det var jo de her områder, hvor der ikke måtte placeres noget. Vi tager det af, så vi kun har de ting, vi er interesseret i. Nu er der jo selvfølgelig 2 lag, og vi kan gøre, at de her 2 lag her, at de bliver vist på samme måde. Vi kan også bruge et værktøj, der hedder Union. Og her tager den 2 forskellige temaer, shapefiler, og lægger ind i laver dem til en fil. Og den kan vi kalde no go områder. Og vi joiner alle attributterne. Så nu lægger vi de her 2 lag sammen i en samlet shapefil. Hvor ligger den så henne over i? Den kommer automatisk ind herover. Men vi kan ikke se den lige nu. Nej, fordi den er ved at lave. Den bliver lavet i baggrunden. Så nu har vi alle de her 2, dem har vi vist i en. Ja. Så den kan vi jo kalde frem og så vise på en eller anden måde, så vi kan vælge den her. Så kan vi give den en eller anden farve. Så de her områder inden for den her buffer her, de her områder, der kan der ikke ligge vindmøller. Der må der ikke ligge vindmøller. Ja. Ja. Super, skal vi lige lægge motorvejen på også? Det kan vi sagtens. Og så måske zoome ind på den. Vi kan zoome ind her, hvor der er meget vind. Det er jo nok der, hvor der er størst interesse i at lægge vindmøllerne. Mm. Og så kunne det være det, man kunne aflevere. Det kunne være det, man kunne aflevere. Vi kan også lave en variant af det her, hvor vi på baggrund af den her, der kan vi vælge de områder. Igen select from feature. Det vi gerne vil vælge i, det er vores vindkort. Det hedder gennemsnitlig vindenergi. Og den vi gerne vil... Nej, det er selvfølgelig omvendt. Den her, der skal vi bruge vores vindenergi. Der skal vi bruge vindenergien. Skal vi ikke? Target layer. Nej, det er ikke nok.
Den der. Og det skal vi lige have no-go områder ind i bufferzonen. Og så tager vi dem som intersect the source feature. Så nu har vi valgt alle de firkanter, hvor der er no-go områder indenfor. Og dem kan vi jo så eksportere. Og kalde no go vind. Gør en Shapify. Og det vil vi gerne addere. Så nu har vi i virkeligheden vi vælger lige afvælger dem. Og vi kan give dem en særlig advarselsfarve. Så nu har vi i et kort vist både vindkortet og så de områder, hvor der ikke må være noget. Vi kan også gøre det omvendte, og så vælge de områder, som ikke er, altså de områder, hvor der gerne må ligge vindmøller. Det gør vi sådan set lidt på samme måde. Vi kan vælge, vi kan lige starte med at vælge i vindkortet de områder, som ligger i bufferzonen. Nu har vi valgt alle de områder inden for bufferzonen, som alle de vindområder, alle de vindfirkanter, som der ligger inden for bufferzonen. Nu kan vi vælge remove fra current selected feature. Så nu trækker vi noget fra det, vi allerede har valgt. Og det gør vi. Det må være de her vindområder her. Og den her den skal være, kan det være sådan? Det var ikke sådan. Hva? Det giver ikke nogen mening. Prøv lige igen. Hov, det var også den forkerte. Nu har vi valgt dem igen. Så nu prøver vi at vælge dem. Nu har vi jo så valgt det igen. En gang til.